Er du sulten, skat? Er du sulten, skat? Jeg er stadig sulten. Jeg er stadig sulten. Jeg er stadig ung. Jeg er stadig ung. I 90'erne var jeg ung. I 90'erne var jeg ung. Vi blev født i 90'erne. Vi blev født i 90'erne. Han blev født på hospitalet. Han blev født på hospitalet. Denne sygeplejerske arbejder på hospitalet. Denne sygeplejerske arbejder på hospitalet. Lægen snakker med sygeplejersken. Lægen snakker med sygeplejersken. Denne læge er klog. Denne læge er klog. Jeg er klog nok. Jeg er klog nok.